Yeah. Thank you.
Det er det sjovt at det er. Det klør da lige med. Jeg tror, de er to. Er de to? Er de to? At der er to unger. Det kan godt være, det kan nogle gange få, at de er to. Ja, man kan se, om den bevæger sig derinde nu. Er de ikke to, synes du? Jeg ved det ikke. De bliver ikke scannet ligesom. Man venter og ser, hvad der kommer. Men det, ja, det er fordi, den kan mærke, at den moslede rundt derinde før, kunne man se. Man kan se, at den er rigtig. Ja, ja. Lige nu er den vågen unge. Jeg føles det mærkeligt. Jo, det føles underligt, så. Men besøger dyrlæge her? Ja. Det er rigtig godt.